Det er ved at være et halvt år siden, at Jana og jeg, vi var ude her på søen. Det var i sommer, vi var afsted sidst. Ja. Og du har lovet mig sidste gang med 100% sikkerhed, at vi skulle have fanget min første gede. Men det lykkedes ikke så godt. Jeg vil sige til mit forsvar, så var det rigtig varmt, og der var mega meget grøde i søen. Men jeg havde hypet det helt vildt, og jeg har sagt, at vi fanger masser af fisk, og du skal i hvert fald prøve at fange din første gede. Nu er det blevet noget køligere, og vandtemperaturen er kommet rigtig meget nedad. Vi har været på søen her nogle gange, og der har været rigtig godt gang ind her på det sidste. Så jeg håber, jeg vil ikke love dig den her gang, at du fanger din første gede. Altså, hvis jeg ikke fanger min første gede i dag, så skylder du mig den her. Fordi du mener, at den her, den fanger gede i dag. Altså, du valgte den på grund af den lyserøde. Første spot, det ligger lige herhenne. Så jeg tænker, at vi sejler henad, så begynder vi at kaste til nogle sivkanter. Og så håber vi, at der er en fisk den her gang. Ja, ellers så... Ja, ellers så får du den der. Alt imens Jana, hun starter med den her curly tail, så er jeg egentlig hoppet over på en rigtig dejlig shark chat i sådan nogle lidt krasfarve her. Den her farve, der hedder hot pike. Og her til at starte med, der står vi egentlig bare og fisker nogle sivkanter ind langs med. Og det er nogle sivkanter, hvor vi før har fået fisk. Og her hvor vi er nu, der er nok omkring en 2 meters dybde her, og så skruer det egentlig op på 1 meter derinde. Og på de her pladser her, der har vi altså bare rigtig tit oplevet nu her, at geden bare følger med. Altså lige så doven bagved. Indtil den så nærmest kommer i en hugperiode, og så går det bare bonanza. Så nu prøver jeg i hvert fald lige at fiske den her strækning først. Så ser vi, om vi skal rykke os yderligere bagefter og prøve at være lidt mere opsøgende på fiskene. Ja! Ja da! Ja da! Sådan! Jeg tænkte bare, jeg kaster lige modsatte vej end dig. Det var en god idé. Og så tænker jeg bare, hvis jeg ikke får noget på den her, så skifter jeg. Ej, den er pæn en, den der. Hvad? Skal jeg komme med den net? Meget gerne. Jeg var lige lade dig hænge lidt. Nej! For nej! Wow! Ja! Jamen, jeg skal jo have den op. Du skal have den op, ja. Jeg er faktisk lidt nervøs. Men nu har jeg givet dig sådan en lille instruks på, hvordan du gør med gældegreb. Ja, heldigvis vi er ret heldige med madammen her. Fordi hun er meget stille og rolig. Jeg tror, hun venter. Hun venter til det. Ja, det tror jeg. Nå. Yep, har den. Okay. Hæft, mand. Hvor er hun flot. Mega flot første gede. Okay. Jeg skal lige støtte hende under maven en gang der. Yes. Så lykkedes det. Hold kæft, hvor er det fedt. Det var vildt. Og du stod bare, altså vi stod og fiskede, jeg tror vi har kastet til det spot der, altså 20 gange. Ja, og så tænker jeg bare, ved du hvad, du kaster den ene vej, så tænker jeg kaster lidt den modsatte vej. Hvad fanden kan der ske? Og så tænker jeg bare, hvis jeg ikke får noget her, så skifter jeg arven. Ja. Det gider jeg ikke. Hvad sker der så? Bum. Ja. Jeg kunne bare høre dig lige pludselig, du var sådan mega pressen. Jeg vidste ikke, hvad jeg skal gøre. Og så var det bare en mega flot gede. Vi fik den ikke engang målt. Nå, men den var så stor. Ja, så er der plads til forbedring i hvert fald, men jeg tror, den har været omkring en 85 eller sådan noget. Altså, det var en fin dame. Er mega smuk, også bare så flot i farverne. Helt vildt. Også finnerne, de er mørkebrune, og så lidt rødlige i det. Altså, jeg elsker du har en ting på farver. Ja, jeg elsker fiskedetaljer. Men jeg tænker måske bare, at vi skal tilbage på samme spot. Ja, altså, jeg tror godt, vi er lidt tidspresset. Var det ikke det, vi snakkede om? Jo. Ja. Og vi skal have noget frokost og sådan noget senere. Så lad os komme tilbage på samme spot lige og tage en fisk med. Lad os. Nu har vi altså prøvet en del forskellige arven efterhånden, og det er som om, at jeg er glad for, at Jana hun fanger en fisk, ikke også? Men jeg kunne dele også godt bruge en fisk selv. Og jeg har virkelig været mange arven igennem nu, og det ser ud til det eneste, vi sådan har haft kontakt på, det er faktisk curly tail. Så jeg har prøvet harpoon, jeg har prøvet en shark chat, og når shark chatten i hot pike ikke virker, så er der altså et eller andet galt. Så det kunne godt tyde på, at i dag det er bare en af de dage, hvor et curly tail, det er bare dur. Så når vi så snakker curly tail her, der er der så også en del ting, som kunne være fede hoved. Nu sådan en som Nettle Juvenile her, i en helt lille, kunne være mega lækker. Men på trods af det, så tænker jeg så også, at den Jana hun fik det på, der var lidt mere farve på. Så jeg tror, jeg går på en flat-nosed dragon, og så står det sådan lidt mellem hot pike og noget motor oil pike her. Begge to sådan lidt med nogle kras farver på. Hvad tænker du, Jana?
Jeg tror, den er til højre. Den der? Ja. Okay. Du er lucky charm i dag. Så vi tager altså den her, bare ringer den op med en single stinger, og den har altså også den her, du kan nærmest fornemme det her i vinden, med halen, der bare diger derudad. Så en flat nose dragon prøver vi i sådan en motorolfarve her. Hvad er det, du tager? Du protesterer? Ja. Det er derfor, du valgte, at jeg skulle have den anden. Ja. Så jeg kommer med den der, og jamen, du tager den der. Har du ikke lagt mærke til, hvad farve jeg fisker med? Jo, men det er rigtigt. Ja. Okay, så du skal stå sådan der? Ja. Fair enough. Så må vi se, hvem der vinder. Ej, jeg fik et chok der. Ja, det kan jeg da godt forstå. Hvor er den hen? Kan du se, om den er stor, eller hvad? Det er den samme. Nej, den er ikke lige så stor som den anden. Nej. Kan du sælge netten, eller skal du hjælpe? Ja. Ja, og så bare op med nettet. Sådan. Okay, jeg kunne godt have hjulpet dig der, ikke? Men, hold op. Kan jeg selv vildt ikke? Den er faktisk rigtig flot i farve. Bare sådan, hvad jeg kigger på. Men du siger, at den kigger lidt ondt på dig. Ja, det gør den. Men i hvert fald, vi lige gjort modden klar her, så Jana, hun lige kan få et mål på fisken. Yes, smukt, mand. Fuck. Hvis du bare kan få den op og ligge her på den røde mod. Så var spidsen til Hvad siger den? snuden. 88. 88? Yep. Så var den anden større. Yep. Så i hvert fald 88 er din nye PR. Ja. Sikke en fin bas. Ej, det er smukt. Ej, det er bare flot fisk. Hvad sagde du? 86? Ja. Jeg simpelthen giver dig samme chok som sidst. Ej, jeg tror, den er noget mere. Jeg var ikke klar igen. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Anden fisk. Og den der, hvad siger du, var 86? Ja, 86. Så den anden, den var større. Det er lidt det i hvert fald. Jeg. Altså, jeg havde det svært med at holde den anden jo. Ja, den her var lidt bedre. Ja. Ej, det er fedt. Nu skal jeg altså have en fisk. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker med den. Jana, hun er i hvert fald on fire lige nu. Altså, hun har fået 2 kæmpe flotte fisk. Og den der, den målte vi lige den sidste her. Den var 86 cm. Og det var lidt en fejl, vi ikke målte den anden, men den har altså været betydeligt større, og i hvert fald nok omkring de 90, hvis ikke også 95. Så jeg tror måske en ny gedefisker er født. Muligvis. Men planen nu her, det er egentlig, jeg tror klokken er omkring klokken, hvad er klokken? 12? Er den 12? Ja. Så jeg tror snart skal vi måske lige have noget frokost. Jeg tænker, at vi fisker lige de her sivkanter færdige her med de samme avn. Næsten samme avn. Fordi sidste gang, hvor jeg var ude med Anders, der var det jo petoen, den her røde peto, der bare var on fire. Så den har jeg lige skiftet over til nu her. Og jeg kan se, at Jana, hun har gået ombord i nogle kiks. Ja, tak. Sådan. Så vi skal lige lade den en lille smule op. Lige fisk sivkanterne her bag ved mig, og så tager vi os ned på en anden plads, hvor der forhåbentlig også går nogle rigtig, rigtig fine basser. Ja, tak. Første kast. Hvad sker der? Skide godt. Sådan, mand. Men ikke lige så stor som dine. Overhovedet. Det er næsten helt pinligt at holde den her frem, når jeg ved, hvor stor fisk du har fanget i dag. En fin lille fisk. Og ikke ret mange kast efter jeg skifter avn. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal have ham ud igen. Lige skifte over til petoen. Og det er også den, der er ude med Anders her. Det er jo så godt nok i rød, men den her, den har også lidt de her rødlige, grønne farver her. Og så har vi egentlig bare vægtet det godt for at komme godt nedad. Fordi vi er ved sådan en lille gennemløb her ved 2 større søer, hvor der godt kan være en lille smule gennemstrømning. Så vi må gerne lige komme en lille smule nedad. Men det virker. Skal jeg bare have en, der er lidt større. Nummer 3! Ej, må I se, hvor fin! Og den samme arm. Stadigvæk. Du er for vild lige nu. Ej! Jeg har lige noget sådan, jeg skulle lige til at finde mit grej frem og så. Prøv at se den. Ej, hvor er det smukt, mand. Og på dine yndlingsfarver. Ja. Yeah. Ej, hvor er det godt. Jeg ved godt, det er din fisk, ikke også? Men, og stadigvæk er den større end min. Men fint. Det var 2 sekunder efter, jeg lige har fået min. Ej, hvor er den fin. Den er klar til at... Den var der lidt hise før. Der. Bum. Sådan. Ej, det er fedt. Så står det været 3-1, tror jeg. Ja. Jeg skal lige... Nu er jeg varm. Nu bliver det vildt. Ja. Så det. Den tog den i overfladen, mand. Nej, hvor vildt. Kæft, jeg fik et chok der. Den er kun lige landet.
Ja. Smuk fisk. Jeg vil sige, den er næsten halvt så stor som din. Det var en smuk sak. Mega fint. Lad os få den ud igen her. Se om hun er klar. Tror jeg, hun er. Stiller hun sig ned der. Smukt. Der er simpelthen ikke ved at være mere lys tilbage, og vi er ved at være godt frosne. Men du fik, hvad du kom efter. Den første gede. Den første gede, og den anden gede, og den tredje gede. Yes. Altså, du fangede mere, end jeg gjorde i dag. Og større fisk, end jeg gjorde i dag. Så jeg blev savet midt over. Og altså, kæmpe fisk der til at starte med på omkring de 95. Så har vi en på 86, og så en lille pindegede. Ja. Og så fik jeg også et par stykker, og så mistede du en. Som, ja, hvor du var ved at tage livet af mine øjne i hvert fald med avnen. Men det snakker vi ikke om, og vi snakker heller ikke om alle de træer, du fangede i dag. Vel? Det var ikke mig. Det var ikke dig. Nej. I hvert fald, så fik vi, hvad vi kom efter. Og det, der har været virkelig meget on fire i dag, det har virkelig været Rapalas X-Rap-serie. Og der har vi brugt dem, der hedder Otus. Vi har brugt P2 og Haku, og det har virkelig bare leveret fisk i dag. Så det er en serie, jeg bestemt kan anbefale, at man lige går ind og kigger på. Vi har linket nede i beskrivelsen, så I går ind på Swapshop, støtter os til at lave endnu flere fiskevideoer til jer. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal til at sejle ind af. Ja, det er lidt koldt. Meget. Men tak, fordi du gad med ud. Håber, at du er med en anden gang. Meget gerne. Sådan. Og så håber vi, at vi ser jer i en anden video.